Today we are going to see Tilted Tower. Okay, jamen det er simpelthen Tilted Tower Challenge. Ej, lad være. Så står lige nu VR foran dig. Og lige over mig, lige over mig. Han føster. Wow, han kan. Det har min grønne. Det har min grønne. Kom tilbage, mate. Du får en også lidt. Så er der en der. Ja tak. Kom igen, min ven. Skal jeg gå ind i en swap? Er du klar? Ja. Nej. Nu lander vi på den ø, det er foran dig. Der er mig. Okay, på øen. Og nok på også resten øen. Af serveren. Jeps. Nå, no, han fik den! Nej, lad mig nu være. Er du sød og lad være med at tabe de 50-50's der? Du er stadig i liv. Kan du hoppe ud af den strøm? Tak. Jeg har ét liv, dude. Kravl herop. Kom op til huset. Skal jeg komme op til huset? Det var en default. Jeg tror han sidder herinde. Jeg nader. Ja. Ja, det gør han. Der er to mand. Gardon, kom til Gardon. Slapper vi helt alene sammen med den der hele tiden. Jeg sidder egentlig lige uden. Jeg hopper bare i hovedet på ham, men dog bedre lige med. Jeg kan også bare hoppe i hovedet på ham, jeg har ikke meget liv anyways. Det er vi ikke igen. Vi gør det der. Ah! På vej! Hvordan? Nej, han fik mig. Åh, jeg synes ellers, den skød. De er henne ved det røde hus lige nu. Okay. Han står og skyder det på mig. Healer lige. Har ikke nogen shotgun skud? Jeg har ikke nogen mats. Nukket den ene. Super. Lige ned 42. Jeg ved ikke om de tager samlet. Kom. Gør det. Ja. Og rest. Ja, nice du. Der er også en skør. Hopper, hopper, hopper. Ja. Der var faktisk, det var faktisk den farve. Det var den. Du skulle bare lige vise mig, at du har sat den anden. Det er min første op for mig, jeg bare ikke lige kunne bytte med nu. Er det ham, der er den der? Nej, det er... Jo, det er det der. En kort launcher. Jeg tror, det er to. Den er altså irriterende. Hvad er det? Jeg sniper ham, hvis han hopper en gang til. Ja, det tror jeg ikke, han gør. Det gjorde han, jeg ramte ikke. Pik igen, min ven. Pik igen. Pik! Åh, jeg tog hovedet af dig. En nok. Hvorfor pikede han ikke? Men er godt gået. Hvor er den anden? Nå. Okay, de var ikke så gode, vi behøvede ikke at være så bare sådan der. Nej. Men man kunne aldrig vide. Det var den der kort launch, jeg vil sammen få den i hovedet, mens man pusher. Du kunne bare tage den, hvis du kunne bestille. Jeg har en mini til dig her. Thanks. Ja, vi skal afsted egentlig. Du siger simpelthen nej til den. Vil du have en heavy i stedet for? Ja. Så tager jeg den. Jeg skal lige prøve den der. Åh, der er ikke nogen. Har du ikke prøvet den eller? Nej, ikke. Har du rockets? Ja. Jo, jeg havde lige to faktisk, ja. Helt. Altså, den er fin nok til mest til at damage strukturer og sådan nogle ting. Okay, og klar. Kobe! En nok. Jeg tog ikke meget Kobe over det der. Jeg smækker hans bygninger. Jeg har ikke flere rockets, dog. Push jeg bare. Ja, gør det du. Han healer vennen. Vennen er firstet. Så er han sur. He mad. Det er tagget. Han har en RPG. Shields. Ja. Jamen. Åh, jeg er stadig inde i zonen, fuck. Ja. Åh, jeg over. What? Der var en på. What the? Jeg havde ikke set, hvor han der var. Der er en på mig. Han først. Ej, jeg har ikke glemt mats. Hallo, jeg har ikke glemt mats. Yeesh. Oh no. Der kommer der clean up crewing. Ja. Du elsker at se det, altså. Oh my god. Der ligger mere healing hen på mig, hvis der er. Okay.
tænkte, eller så gå ind i trappen. Ah, der er 4 tilbage. Den er vundet, den her. Nå, okay. Skal jeg prøve? Jeg prøver at gå efter den. Selvfølgelig. Den er vundet. Faktisk så, når jeg dør, så er det slet ikke, fordi jeg prøvede. Jeg kunne godt, hvis jeg gerne ville. Men jeg har bare lige lyst til ikke at ville. Zonen kommer måske relativt langt. Han er for den nu, ja. Nå, har du havde ellers et launch pad. Havde jeg det? Nej, det står jeg slet ikke. Men der er folk nede i tomat igen. Okay. Det er et rerun, det her, folk. Jamen, hvorfor i alverden bygger de på den måde? Og der er nogen, der rister for risky af. Jeg ved ikke, at det er en... Nå, det er den her time challenge, sikkert. Nå, ja, ja, ellers dem fra Risky. Rundt, ja. Dem fra Risky, de tager den også. De lander på dig. Okay, jeg nok har den ene. Nice. Hvor ser du dem på Risky land? Nej, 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 de lander langt væk. Jeg føster om andet. Jeg er den type, for nok. Ja. Oh, der er to på mig! Scheisse no. Med geiser, mand! Han får lige en spot mod jamen, ja. Kan du lide den? Kan du lide den? Kan du lide den? Den anden står lidt længere ud. Ja, så. Nej, bare den anden. Prøv at heal ham dernede, nok. Den er jo god, den her. Altså, ikke flere rockets nu. Man bruger dem simpelthen hurtigt, men... Ja, man bruger dem virkelig hurtigt. Aha. 4, virkelig? Han blev trappet, ikke? Der er nogen, der sniper et stykke fra. Han launched... Ja, det var mig. Falder ned nu. Ja, helt ned i bunden. Jeg har en enkelt cut. Ja. Laser ham lidt. Han har stadig skjold. Han har ramt en del eller noget dog. Ja. Jeg tror, de skyder, og de er det nord fra de andre. Ja. Jeg fødsel maiden dernede. Ja. Jeg holder så bare nede på dem. Ja, og så... Og han kører op af. Sekundet, altså. Han har en double belt, så der skal. Ja. Bygger lige frem på os. 75. Åh, ja. Kæmpe fight. Her kommer jeg med mine kortlån til at skal være med. Du er sådan en rigtig irriterende trailer. Oh, de bliver third party? og det er ikke de sidste, der kommer og skyder på dem på siden. Åh, stærkt. Ja, de hader livet lige nu. Ham nede i den boks der, han er ikke glad derinde, det var så lige sikkert. En der rocketer hernede også. Ja, jeg kører mig tilbage. Jeg spammer bare den boks der. Kører, ja. Ja, og det kører mange derhen. Ramte en derinde. Lige for ham der. Ja. Yeah. Oh no. Han var mistet ikke så meget fordømt. Han er lidt bange for, at han har RPG der. Ja. Han er ikke dårlig til at bygge. Nej. Han glitsede lige igennem min bygning. Er det dig? Ja. Han sidder lige under den der her. Ja, yeah. High ground. Okay. Jeg ved ikke, hvor godt supportet det her dog. En nede i portet, supportet. Ja. Han ramte 2 gange 70. Skør. Skud mig selv noget, ja. En ved siden af mig her. Prøv bare lige at tage den i portet, portet. Siden er der, siger du? Ja, den giver under hernede. Okay. Vi lå lige. Au! What's that? Han er en portal for dig, der jamen, hvad med ham som skud? Hvad? Dræbte du ham i en lock? Nej, der er stadig en her. Der er stadig en her. Jeg dræbte egentlig portal for dig, 100%. En på mig. Okay. Prøv at komme op til dig så. Ja, jeg har ikke nok med. Jeg tror ikke, du behøver, hvis du bare kan... Han er her. Han går sig ned. Han overspørger lige ned, så ikke... Hvor langt ned er han? Ja. Der, hvor jeg skyder. Altså, lige overfor sig selv. Jeg tror, han er videre ned.
var så væk, jeg læser ham. Nej, det var et mærkeligt game, men vi fik en win. Yes! Kære Lars Third Party Patruljen. Yes. Jeg spiller Scuffed, mand. Efter man har spillet et andet spil hele dagen, så er man bare sådan helt ud af den. Ja, min bygning er også heller ikke voldsomt clean lige nu. Jeg plejer også lige at skulle have et par kampe til lige at komme i gang og sådan noget, men... Ja, præcis. Jeg har en døjler også, vi kan være døjlerbanden igen. Her, ja. Det vil jeg gerne. Jeg har kun én, så... Nå. Jeg kan være døjlerbanden. Tænker de, åh oh, nej, han har en del. Fanger dig! Satan, så blokker træet, mate! Det var ellers, den var spot on, den der. Ja. Så hopper vi. Så, lige han står derude og fighter mod nogle andre. Jeg hopper for langt. Pas på, der er også andre der. Ja, absolut laser lige ham den ene. Han, den anden. Jeg kunne godt lide hans stil. Han hopper bare direkte ind i den der. Han kommer op bag dig. Skud ham ned. Ja, fald ned. Han ned på mig. Nice. Døjlet, mate. Har du en shotgun til mig? Please, have en shotgun. Selvfølgelig har du en shotgun. Okay, de andre står inde i bygningerne. De er syd. Stor sted af fejler. Get døjlet. Døjler du ham? Prøv at helt nede i bunden af det nu. Ramte begge to på skør. Get. Og 55 den ene. Jeg hopper ind i hovedet på dem, men døjler. Jeg kan lide det. En er shotgunnet, og den anden er lige herinde. Han har næsten ikke. Han døjler! Se, nu bliver han bliver virkelig, virkelig skræmt. Så videre sandt, du. Men hvor er han? Lige han. Der nede, måske? Nej, han nede igen. Kom ud. Fælde. Men det er dig. Nej! Hej. Hej. Det var smart nice play, men han havde kun én trap. Så kom igen. Så kan jeg stå herinde og chill for days. De skyder vest. Oj, angrib. Så og kommer døjlerbrødrene her. Døjler. Dækker de døjler dem. Den hvor jeg rammer det jumpshot her nemlig. Satans, det var i dag. 39. Oj, sidder de rester dernede? 39 igen. Han har skjult på dag i stedet. Tror det er to forskellige hold, de presser et andet hold end den. Ja, nu skyder han efter mig. Ja. Oh, jeg går på en sniper. Jeg går på at gå i hovedbåden, hvis der er. Jamen, jeg kommer ned. Oh, der er en lige nede foran. Har man ikke set. Ja. Nå. Nice, godt gået. Super, jeg kommer med dig. Der er stykker under mig, jeg tror gerne, de vil sidde og heale. Ja, her ved mig. Der, lige under dig. Lige under dig, lige bag dig. Ja, jeg hopper lige her. Der var lige et stort skjold, nemlig. Det var ikke noget. Lige over dig. Yeah. Nogt. Og så er der en nede. Ja. Headshotet dernede. Fjort. Super. Ham der døde, ham der hoppede ned. Han er stadig i livet, ham nede i bund. Ja, prøv at døjle ham. Hvor sidder han? Sidder han derinde? Lige her nede i bund, ja. Okay. Urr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 
Hov, jeg tror, der er nogen, der skyder efter os. Ja, der ligger et stort. Jeg vil lige op og se, hvem det er. Ja. Hvem er det? Hvem er det, du står og banker på? Det er to folk op på det blå hus. Det kan jeg da se herfra. Der kommer også en firmlød sydfra. Og der står to mænd på det blå hus. Åh, de er også fra siden af. Åh, de kommer nu. Der er mere, der er flere shields hernede. Er han på dig? Ja. Det er udfighteren. Der er der bygger der. Jeg skal lige frem. Au, what? Nå, det er for død der. Oh my god, hvis jeg havde den, som giver noget, der er død 1000 gange med. Jeg mener, Deagle er det bedste våben i spillet. Du skal også passe på cirklen, den kommer nu, så ikke? Ja, jeg prøver bare lige at finde ham med. Jeg tror ikke, han har flere mats, eller så er det mat, han ikke har bygget. Ej, han løber ude ved det røde hus, du. Laseren, okay. Han har flere mats. Jeg gav ham 60 skjold. Ja, han står der. Nej, han har en burst. Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre mod vores superior Deagle? Ah, han dør til stormen. Det kunne ligne ham. Prøv at gøre det her. Fik ham, fik. Fedt. Okay, så er der dem blå. De er måske gået, eller hvad? Tror du ikke, det var dem?
Der... Var det der? Tror... Nej, de lå hernede af de to. Ja, ja, ja. Det er ved. Det kan jeg godt være med på, det der. Doink. Doink. Ja, han har stadig skjold. Doink. Doink. De flygter bare helt vildt, mand. Ja, de er inde i huset hernede. Ja. Åh, sagtens kunne du få dem begge to. Uh-oh. Hvad gør den ene? Ja. Den anden død. Nice. Helt. Står og spiller ud vest, og så er der en på bakken. I skyder efter mig, Sari. Hvad skal jeg gøre? I må i farlige dem op på bakken der. Der er også en helt væk over ved træet. What? Hvorfra? What? Nedefra. Jeg står... Mia... Nå. Jeg tænkte, what? Nok om den ene. Nice. Fuck, jeg har lige rest hernede. Ja, men der kommer også en cirkel, Sari. Ja, bare du kan bare tage launchpadet, ikke? Jeg kommer med op og launcher. Ramt om den anden på 100 skjold også. Nice. Den skader altså meget, den der. Ja, så sidder og bowler hernede. Og der er også to herover. To, der var et eller andet. Kan du hjælpe mig hernede? Hvad? Kan du hjælpe mig hernede? Jeg kom til at gå lidt langt væk, fordi du er uden for cirklen, du er uden for cirklen. Ja. Men jeg kommer. Har man nok et bedre? Stadig en mere i liv her. Ja, 27, han dør til stormen. Ja, det gør. Ja, han død. Lige frem! Ja. Du har high ground. Ja. Sidder han helt ned på bunden? Han sidder helt ned på bunden. Ja, han sidder helt ned på bunden, ja. Og så tog der andre. Ramt om 100 skjold. Ah. Blev sniped. De to andre lige pusher også nu. Ja. Han fanger sig selv. Eller han går ud nu. Han skyder ham den anden. Yes. Du runder. Oh my god, du sagde noget som gæld lige nu. Jeg mener Deagle for life. Deagle for life. De er begge to nede på jorden. Jeg så bare for en af dem, han grappler. En tomatkong, jeg kæmper mod nævtapser. Ej, den har du. I banken. Det er kun to. You can do it. Ja, det er så mange mats. Du kan komme over til mig, og så kan du lade mig dø. Ja, okay, jeg døde der. Og så tage mine mats. Jeg giver også. Jeg døde, ja. Jeg er ikke mere at bygge med. Pas på cirklen. Oh my god! Ja, der er absolutely hot spade! Jamen det er sådan. Yes, das war ein gutes game. Ja, så er vi varme, ikke? Det er ikke ligesom sidste game, hvor vi lige var lidt... Har du klaret dine challenges? Ja, nej, jeg mangler et trap. Fiat. Okay, fordi vi skal nemlig derhen og hente mønten på et tidspunkt. Det er den eneste, jeg mangler. Jeg ved ikke, om han nokkede ham den nederste. Ham oppe læser af mig dog. Han er hoppet ned. Han fjerner tre lige nu. Ramte du ham? Nej. Okay, jeg har faktisk nogle ekstra skud til det nederen der. Han har en laser. Det er det. Han er 10 oppe. Hans mate er kravlet hen til ham. Øj, okay. I vil never see him. Nokket en derhen. Han er på bygningen her, den 2-10. Ja. Godt. Jeg har bare så mange mats, du fatter slet ikke. Jeg kaster mig ned. Ja, de skal altså ikke have lov til at blive vejen på den der. Han sidder lige over. Jeg har ikke noget at bygge med. Au. Han er tom. Han har skjold og sådan noget. Kom igen, min ven. Jeg er oppe i træet her, du kan bare fælde det. Yeah. I ovenpå, ovenpå. Ja, ovenpå træet.
Ah, high ground. Bare attack fuld skjold umiddelbart. Ja, jeg tror altså, han skjold af der. Fik en herinde. Calamity? Nej. Nej. Calamity mere eller andet sted, så. Han døde ham, jeg fik. Så han sløb. Der er stadig nogen ovenpå. Ja, jeg løber lige hen i rummet siden af mig. Han er fuld skald igen, synes jeg, hvor meget skald har han med. Jeg stinker. Død. Ja, prøv lige at se, hvor cirklen er. Åh. Så er det ude i vandet. Åh, der er nogen heroppe på ghostøen her. Shit, han har sådan en quad launcher der. Han har ikke kommer i skud. Ramte ham en gang. Ja. 22, han er blå. Jeg vil gerne lidt ned i hovedet på mig. Prøv at tage high ground, ham den anden. Han er nede, han er nede. Nej, jeg bliver nødt til at... Plukke mig af her, du bliver nødt til at... Han er nede igen. Han har min væg herovre. Jeg er på vej. Han er henne ved mig nu. Nej, jeg troede, jeg stod i den rigtige side. Han er lige oppe på mig. Jeg dør ikke at trap, men han først. Jeg er 6 OB, 4 OB. Der kommer en anden på mig nu. Hvad fanden var det, der gjorde, at jeg kunne se noget der? Okay, de kommer til at have os derved. Shit, han blev god. Knocket en. Så er Redner lige nede på bunden. Er der en under mig? Ja, han er nok. Han er nok, må jeg ikke se. Står en Redner hen i den boks herinde, står en heal. Den er i marken afsted. Frisk. Jeg tror bare ikke, der sidder en nede ved store lade, store lade. Ah, ja. Kæmpe lade. Nej, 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 nej. Der er to. To styks, to styks. Nej, det var ikke den landing, jeg gamle. En, der bare sætter mange grabs. Åh, kønne er der bare. Ja, en af dem, der så din. Ja, vi satte lige en trap samtidig, og hun havde så mere liv, end jeg havde. Og en til. Ja. Bare sige, at du skal prøve at hjælpe med at begynde. Er du lige lovlig her? Yes. Nu kravler der er åbent den ene side. Jeg kan ikke høre, hvor han er. Ja. Man gik han ikke op. Jeg var taget af den boks her under. Prøv at risk til mig. Han er blok launcher. Der er ikke mor i HV. Så tager han det her kørende. Ja, der bliver bygget noget mere der. Skal vi bare rifte ind i ude på dem? Det kan vi godt. Jeg rifter her. Kom med, hvis I vil. Jeg tror, der var en lige under mig. Jeg tror godt, jeg kan nå det. Det er mig, der rocket launcher. Han har en quad launcher her. Nå. En hernede. Man. Nice. Zonen er ikke stor, vi må da kunne finde den. Ja. Yeah. Der sidder i boksen her nede 300. Brick box. Ja. Jeg har en quad launcher, jeg kan åbne med, hvis det er. Ja, jeg kan også godt åbne. De er hoppet ud. Godt nok. Begge to dernede. De er hoppet ud, og så går de ind igen. Der er en lille bombe. Jeg udlægger lige deres skyld her. Ah, du! Nu lægger jeg også lidt mit skyld. Kan jeg have en ice trap, hvis der vi skal lolle herfra? Det kan vi også have. Okay, jeg har også ice trap. Jeg fik ikke sådan super godt, så er det der. Jeg er ikke nogen sniper dog. Jeg kan ødelægge deres... Vi kan ikke komme ud uden at ryge ice traps. Jeg kan ødelægge... Nåååå. Og så skal de næsten, de skal glide ned en normal trap eller sådan noget. De sidder bare derinde og hygger.
Nej, jeg kom til at sætte launchpad. Det fjerner jeg altså lige. Ja, god idé. Det er bare for at løbe og se, hvordan de kommer ud. Ja, ja, vel, og så flytter os. Så jeg åbner et eller andet. Så bare gå herhen. Okay, hvad vil de så gøre? Jeg tror, de er smart. Jeg tror, de tager sådan et skridt ad gangen, smadrer en trap, så tager de et skridt. Yeah. Ja, ham lama-fyren der, han er 12.000 IQ, tror jeg. Oh, vent lidt. Nu skyder de fandme efter. Jamen, de er ude. Det er udbrudskongerne, det er vi i gang med. Han har en heavy sniper med. Jeg skyder ikke efter den. Øj, han nakker simpelthen også en trap. Han er... De er bilstående. Han er bare... Vi skal lige, hvis vi slapper af her, drenge. Skal vi ikke give dem sejren? Skal vi det? Ej, de har vundet før dem her, tror jeg. Når det er kun, når det er to mennesker, der spiller sig. Ej, når de gør sådan der. De løber ind igen og bokser sig ind, og de prøver intet at fight ud, lige snart de ved, at vi laller herude. Jo, de har vundet før, men stadig. Så jeg er frisk, hvis det er. De vinder ikke så tit. Jeg vil lige trap kill ham lame ind her. Oh, no. Øj, han er meget skjort. No scope, damn it. Vi kan også bare lege med, mens nej, vi ikke matcher. Nej, du håber jeg med. Jeg prøvede pickaxe om. Oh shit! Jeg kom så til. Nu er det personligt. Okay, okay. Bare... Layman har ikke meget liv. Han kan godt pickaxes. Vær så gerne ned og pickaxe Layman. Oj! Ej, det var ikke meningen. Jeg skød langt ved siden af. Hvis jeg havde sådan en pickaxe hver eneste jeg gang, så... Jeg ville drille kønne! Det er unlucky. Men det er stadig godt, fordi du fik klaret din trap ting jo egentlig. Ja. Og jeg fik med. Hvilket betyder, at vi kan få den der dumme coin. Ja, så du kan få røde hætte. Ja. Den er som skorsten, ikke? Er du sikker på, at det ikke er husene i Wailing? Jeg synes, det er meget irriterende sagt, det der. Nu går jeg ind og kigger, ja. Ja, det er bare, fordi jeg synes godt, jeg kan huske, at det er på en skorsten. My god, kønne. Men jeg synes ikke, den er her. Nej, det er jo flot, at den ikke er her. Det kan jeg da se. Jeg har øjne i ansigtet. Ja. Det er jo i railing, mate. Så havde jeg jo ret. Jeg har ikke sagt, der er særlig meget mod. Nej. Nej, jeg sagde, vi skulle lande et helt andet sted. Ja. Jamen, så må vi løbe til wheel. Det er den anden vej, det er den vej. Det er faktisk rent nok. Det er jo også ude af zonen. Jeg fandt en vending machine med Porter Fortress for 3. Det kunne også være griner nok bare have en hel masse af dem kønne, og så bare tage krig. Hvor ser du den er på en skorsten? Ja, lige ved siden af skorsten. Der er nogen skorsten, mate. Ja, fjerne skorsten, tror jeg. Altså, ja. Prøv du for pure mig. Her er stadig, ikke? Altså, Det er selvfølgelig, du helt det. Altså, det er lige her. Er det sabotage, det der, kønne? Jeg tror faktisk, den er lige her, måske. Lige her. Den er lige her. Ja. Er smed? Jeg tror, det er smedet, hvis. Nå, ja. Popper et port fortress. Yeah! Jeg røg simpelthen i den, okay. En, der kravler rundt ned under. Den ene, der laser. Nok til noget. En mere, nede i bunden. Kommer. Han er oven over. Han glæder ned. Tror jeg også, det må være. Ja, nede bag træerne noget. Efter ham! Vest! Angrib! Ham der hedder os! Han er... Ramte ham på blå, vi har ikke flere af jeres skud. What? Det er ikke meget, okay. Jeg har kun de her skud med. Nice. Hej. Der er også et derop. Ej, vi ser så mange af dem. For satan. Det er ret, der sidder nogle af dem. Så herovre vi en ved siden af, og stopper ned og stiger dem. Jeg kan bare kaste det, når vi kommer ind. Ja. Og der er nogen på bakken op øst for os. Boom. Så kan vi se med. Så kan du sætte et bål her, hvis du vil. Kommer de mere op? Ja, det gør det lidt. Ja, det er det. Stop for i det.
nok at lige sig selv ned på jorden. Åbenbart. Hvor mange RPG'er skal der være i det her spil, og så nok han sig selv lige bagefter med en RPG, what? De var ikke engang mate. Ham der nok, der var ikke engang på sig holdet sammen med ham med RPG'en der. Nå, okay. Havde vi poppet det der oven på et hus, ikke? Det er rigtigt. Så havde det været lige søgt. Jeg fik rødhætte. Yes.